Så er jeg tilbage. El fucking Lopo. Lonely Wolf. Hej. Hej, Daniel. Og velkommen tilbage. Tak skal du have. Daniel, om lidt, så tjekker du ind på Paradise Hotel igen. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvem der stadigvæk er på hotellet. Om der er kommet nogle nye, eller om der er kommet nogle af de gamle tilbage. Jeg ved det ikke. Og du tjekker ind med en hemmelig mission.